Udover det, så har du haft et nakkeproblem. Også et resultat af et fald på skøjter for over 3 år siden. Og skulderen, som du har haft et problem med i cirka 5 år. Ja. Jeg har fået behandling for fysioterapien til genoptræningen og fysioterapi ved egen betaling. Ja. Så hospitalet. Ja. Og du har stadigvæk gener med de her områder, alle de 3 områder, som er nævnt. Ja. Du kan kigge op her, uden at det generer. Er det det? Det er det. Okay. Og det er ondt nogle steder? Nej, men der kommer en spænding. Ja, hvorhen? I nakken. Er det øverste nakke, midt nakke eller lavt? Jeg synes, det er her i den øverste del af det. Den øverste. Se om der er noget, der generer i det. Jeg synes ikke, der er noget, der generer. Og det ser ud til at være begrænset. Er det det, du mærker? Ja. Du kan ikke dreje mere end det her. Nej. Jeg kommer lige til at sætte hånden på. Hvad sker der, hvis jeg presser? Der kan du ikke så godt lide det. Det kan jeg mærke. Prøv at dreje den anden vej. Kommer du en smule længere til den side? Ja. Er det sådan? Ja. Sidder du afslappet sådan her? Ja. Ja. Stopper naturligvis, hvis der er noget, der generer. Er det svært, eller hvad sker der? Det er svært med den her. Ja, med højre. Ja. Den er ikke så glad for at komme op. Nej. Så den plejer ikke at komme forbi det punkt der? Jo, det gør den, men ikke lige for den her vinkel. Ikke fra den her vinkel? Nej. Okay. I de 5 år har det været sådan der? Eller har det været bedre end det her før? Det har nok været det samme. Det samme. Okay, tag den der igen. Men kan du få den op i en anden vinkel? Ja. Nå, okay, på den her måde. Den her måde fungerer det fint. Ikke? Yes. Og stræk hænderne så godt du kan. Okay, så der mangler noget bevægelse i det også. Ikke? Ja. Okay, det igen. Ryggen først. Og prøv at tage højre arm bag ryggen. Okay, du skal skubbe til den for at komme den vej. Ikke? Går det ondt nogle steder, når du gør det? Ja, så kommer der et stort pres på mine forsidemuskler. På bøjninger? Lige der. Ja. Først løft til grænsen, til du mærker, at det begynder at genere. Og det er tydeligt her. Okay? Mm. Så hvis jeg presser her, hvad sker der? Det er ligesom jeg har låst. Det bliver låst. Okay. Tag den ned. Det er det samme. Okay? Ned igen. Ned igen. Vi bruger ikke så meget tid på det. Hvis det ikke virker, så virker det ikke. Der er lidt tendens for, at det er lidt bedre. Passer det? Ja. Okay. Tag den ned igen. Den kommer altså lidt bedre op. Er vi enige? Ja. Tag den ned igen. Jeg synes, den kommer væsentligt højere op, og vi er ikke i nærheden af skulderen endnu. Okay? Tag den ned igen. Så der er en relation lidt med din nakke og skulder, men der er også noget i skulderen, vil jeg gætte, og der vil jeg forsøge det. Okay? Her, det er okay. Bare tag armen og lad den hænge. Hæng på min arm. Er det her okay? Ja. Ja. Og prøv at løfte armene op begge to. Og jeg hjælper skulderen lidt undervejs. Det gør ondt, så stop. Tag den ned igen. Lad den hænge. Og prøv den. Det ser helt anderledes ud. Ja. Ja? Ja.
Hvornår har du haft din arm deroppe? Det tror jeg ikke, jeg har haft. Du må gerne se det højt. Du har ikke haft det deroppe. Det har jeg ikke haft meget længe. I alle de år, vi taler om. Men det er ikke de der 5 år. Jeg. Ja. Okay, tag den ned igen. Kan du se, hvad jeg mener? Okay, tag det ned. Og du må i princippet tage armene op og klap. Ikke? Tag dem ned. Ja, lige præcis, for du skal begynde at bruge skuldrene rigtigt nu. Og tag den op igen. Ordentlig klap opad. Perfekt. Gentag. Forsøg at få din nakke til at være så lige som muligt, så du ikke bøjer nedad. Sådan. Hold øjnene åbne. Og det her jeg gør for at normalisere bevægelsen i din nakke. Den er stift, den bevæger sig ikke korrekt. Den stresser sig selv og omkringliggende som skulder. Okay? Ja. Kom igen. Kraftigt. Selve ledene fejler ikke noget, kan jeg fortælle dig med det samme. Og slap af. Drej hovedet til begge sider. Hvad føles okay? Er der noget, der generer? Nej. Nej. Hvis du kommer ned ad siden, så skal vi lige teste dine bevægelser. Kan du mærke noget forskel fra før til nu? Jeg mærker, at jeg kan komme meget længere tilbage. Ja, det kan jeg se. Og det med vilje, at jeg ikke har rettet din frisør, så ved man det lige efter behandling, at det ser sådan ud. Det er fuldstændig ligegyldigt. Tag det tilbage. Vi kommer til at gøre det lidt mere. Jeg kommer til at støtte din nakke lidt mere. Bæv. Der kan du se. Det er, hvad der er naturligt. En gang til. Og hvornår har du kunnet kigge så højt op? Det er så lang tid, så det kan jeg ikke huske. Det kan vi ikke huske. Det forstår jeg godt. Kom igen. Okay. En gang til. Sådan. Det er, hvad der er naturligt. Igen. Ej, det er fantastisk. En gang til. Kom. Det er fantastisk, selvfølgelig. Det er derfor, du kom her. Ja. Og kig op. Helt tiden? Helt tilbage, ja. Er der noget, der generer? Nej. Nej. Perfekt. Det er frit. Det er noget helt andet, for nu kan jeg se dit ansigt, når jeg kigger herfra. Det er noget helt. Nu kan jeg se dine hylder over på den anden side. Puha, det er ikke så godt. Prøv at dreje den anden vej. Det er fint. Ja, der kan du komme længere. Hvis det generer, stopper du, men så længe det ikke gør det, kan du dreje. Kan du se, hvor langt du egentlig kan? Ja. Ja? Ja. Ja. Og det har du lavet kun i mange år. Er vi enige? Ja. Godt. Tilbage til midten. Selv. Kig rundt. Nej, uden at presse med hånden, bare almindeligt. Ja. Nu bør man, hvis man kigger på siden, så bør man kunne se hele dit ansigt, og du bør kunne bakke en bil tilbage uden at ramme naboen. Ja. Det er fint. Ja, og så kan vi lige lave en til den her side. Prøv lige at dreje det. Ja, det er sådan, det skal se ud. Se det? Ja. En gang til. Sådan. Så nu kan du bevæge nakken. Du kan bevæge skulderen. Ja, det er fint, du har valgt den her. Ja, undskyld. Jamen, det er også fint. Men det her, der kan jeg da godt se, at det er helt anderledes. Er vi enige? Ja. Ja. Tag den ned. Og tag den til siderne. Der skal kæmpes en lille bitte, men det kommer i fuld bevægelse her. Okay? Ja. Gentag det med ordentlig sving opad. Og det er første gang, og du har slet ikke forventet, at din arm kommer derop. Har du? Nej. Nej. Okay, vi brugte en halv time på hele det med nakken og skulderen. Okay. Og hvis du rejser dig op en gang, og tager din højre hånd bag ryggen, så kan du fortælle mig, hvordan det føles. Den er lidt trang stadigvæk. Ja. Giver den gener. Generer den på forsiden. Altså mønstre ser lidt bedre ud, men generer den. Ja, det gør ondt.
Hvordan føles sådan noget i forhold til før? Altså, det er ligesom, at der er taget... Måske kan man kalde det et å af mine skuldre. Et å. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er sådan noget, som okserne havde på i gamle dage. Ja, Okay. Og så havde du 2 spande måske, og så gik du med dem. Så den så føles... det er meget... Ja, og så i og med, at jeg har været meget stram i alt det her, og ikke har kunne bevæge min arm ordentligt, det er ligesom væk. Så... Det er et godt ord, væk. Ikke? Det er egentlig det der. Ikke? Og det er det, det er, ja. Ja, godt. Så selvom du ikke har haft nogen forventninger, nu kan du bruge din arm lige så tosset, du har lyst til. Ja. Ikke? Du kan være lidt øm i den et døgns tid, men det er meget naturligt. Det tror jeg bare er Nu kan du prøve at dreje hovedet til begge sider der. Nu kan du dreje hovedet. Ikke? Så vi er bare ved noget, der ikke har bevæget sig i rigtig lang tid. Ja. Og hvis du drejer sidelæns til mig og kigger opad, så bør du kigge opad, som man skal. Det er sådan. Kan du se? Ja. Okay. Godt. Ja, men tillykke med det. Tak.